willkommen. Jeg er meget excited. Min bog er kommet på gaden i sidste uge. Jeg ved, at der er bestilt andet oplag. Det betyder, at det første oplag er næsten udsolgt. Og det betyder, at min bog har succes, og det er jeg rigtig, rigtig stolt af. Jeg har været allerede nu her ude at lave 4 aftenforedrag om min bog. Det gør jeg i boghandler eller i tøjbutikker. Jeg kommer ud og taler om Se Godt Ud, som jo er en stil- og livsstils- og beautyguide til kvinder. Primært plus 45, men skulle du være 40 eller 34, så må du også godt. Fordi der er rigtig mange gode værktøjer i den her bog. Og nu skal det handle om mig for en gang skyld. I bogen har jeg 6 kropstyper. Det her, det er en af dem. Den hedder kurvet, og det er mig. Kurvet defineres meget kort ved, at du har røv og varm eller en af delene. Du har talje, og dine skuldre er lidt smallere end dine hofter. Du har måske også mave. Ikke måske, men. Du kan have smal talje, flad mave og en flot stor rund numse. Du kan eventuelt også have lår eller brede lægge. Det der faktisk skete for mig, da jeg skulle til at holde foredrag om min bog, det var, at jeg skulle erkende, at jeg skulle stå foran en hel masse kvinder hver aften. Og det har jeg også ikke noget problem med, det elsker jeg. Men jeg havde lyst til at vise, at jeg mener det, jeg skriver. Så jeg havde en lædernederdel på den første gang, og den er rigtig glad for. Det er helt nyt for mig at have lædernederdel. Men jeg opdagede, at jeg manglede skiftende overdele til min lædernederdel, og så tænkte jeg, ved for helvede, du har alle de der kjoler inde i skabet. Men så tænkte jeg også, selvom jeg har det rigtig godt med min krop der, hvor jeg er nu, så var det altså nogle kjoler, jeg købte for 10 kilo siden. Så tog jeg en kjole på i går. Og jeg fik det så rart med mig selv. Så fandt jeg alle mine kjoler frem, og det her det er en af dem. Og det her, det er min pin-up kjoler. Og ja, det er stramt af helvedes det, og nej, jeg har ikke push-up BH på. Ja, jeg har shapewear på. Min kropstype er jo en lille smule smallere over skuldrene end om hofterne, så derfor kan jeg med fordel tage noget på, der fylder lidt her. Et dybt V, som faktisk er ligesom et slå op, der giver en rigtig god push-up til barmen. Og så stramt på det her stykke. Jeg har mave. Det kommer vi ikke udenom. Men vi kan hurtigt bilde nogen ind, at det er de her læg, der gør det. Jeg får lige pludselig talje. Jeg vil godt afsløre, at jeg faktisk selv synes, jeg er lige mellem 2 kropstyper, og det kan du også sagtens være. Så i dag er jeg kurvet, fordi du kan se min talje, men andre gange, når jeg har noget andet tøj på, så fremstår jeg mere som den kropstype, der er oval. Det er en af de 6 kropstyper, der er i bogen. Pointen med den her film er, at jeg føler mig pisse lækker i alle mine stramme kjoler. Og jeg har været på nettet i dag og finde, og jeg skal nok lægge links til dig hernede, finde links til nogle af de steder, hvor jeg køber de her super elastiske, skønne kjoler, som faktisk gør noget rigtig godt for kroppen. Så det er bare dejligt, så jeg har faktisk formået at skrive en bog til dig om at få det bedre, og så endte jeg med at få det bedre selv. Det må sgu da være det, vi kalder en win-win situation. Så skynd dig ud og køb bogen. Hold øje med min turplan. Sådan en har jeg også fået. Der skal være 22 steder de næste 6-7 uger rundt omkring i Danmark. Jeg kører i min lille Peugeot Expert med alle mine kropsfigurer i full size rundt og holder foredrag. Så hold øje med turplanen, den ligger både inde på Facebook og inde på min blog. Og så håber jeg at se dig derude, og så vil jeg rigtig gerne signere din bog også. Og måske også nogle gode julegaver. Tak fordi du kiggede med. Husk at se godt ud.